Hej, i dag skal vi gennemgå rengøringsassistentens opgaver, der ligger inde i IoT Cleaning, og hvordan en dagligdag ser ud for dem. Hun har en forside her, hvor alle dagens opgaver de ligger klar. Her er opgaver fra tidligere dage, hvis man har nogen, man ikke har fået løst. Og her har du plukbare opgaver. Det er opgaver, hvis man har en kollega, der er sygemeldt, som er en del af samme arbejdsplads. Så er der et beskedssystem, hvor man har mulighed for at lave beskeder og tilknytte billeder. Men lad os prøve at gå ind til dagens opgaver. Det vi ser her, det er en arbejdsplan over bygning, hvor der kommer en ny hver dag. Oppe til venstre, der kan du se, hvilke etager der er opgaver på. Og det som vi gør nu går vi i gang med dagens opgaver. Og vi kan se den første, det er lokalet her. De er alle sammen markeret, dem der er klar til rengøring. Det er et kontor. Der er en instruktion til, ligesom, hvad det skal laves derinde. Og den opgave, den er løst, så kvitterer man. Og det man har mærke til nu, det er, at nu er feltet løst. Det betyder, at vi kan gå klar til den næste. Og her er et tekøkken, og ligeledes med en instruktion. Og igen, når du har løst opgaven, så kvitterer du for det. Så på den her måde løser du faktisk dagens opgaver hver dag. Og der kommer som sagt en ny plan frem hver dag. Jeg går lige tilbage til forsiden og får at vise lidt om de uafsluttede opgaver. Og de ligger her. Vi havde dagens opgaver her, og så var der faktisk 7 fra en tidligere dag, men ikke havde noget. Det var her fra kælderen, hvor man kunne se de 7 opgaver. Det var en kort gennemgang af IoT Cleaning og den område, som assistenten arbejder i.